Halløj, Jens Andersen, Danmark her. Nu vil jeg lige vise, hvordan man laver en profil. Og her, nu skal jeg bare flytte en profil fra en profil over til en anden, fordi vi har fået en ny side. Men jeg viser lige, hvordan man gør det. Så jeg har faktisk mere eller mindre alle de oplysninger, jeg skal bruge. Men prøv at følge med her. Først så sætter jeg selvfølgelig, finder ud af, hvad firmaet hedder, og skriver det ind. Og så har jeg en tekst her, som er taget fra en hjemmeside. Og nu vil jeg så gå ind og finde ud af, og få, ChatGPT til at lave en tekst til os. Og vi har fundet ud af her, at han har en hjemmeside. Og så åbner vi her ChatGPT. Og så går vi ind og siger, lav en SEO TEKST til. Og så smider vi hans hjemmeside, hvis han har sådan en, eller hans navn, eller altså den skal ud og finde alle oplysninger på nettet, så det var så det nemmeste, hvis han har en hjemmeside selvfølgelig, så går den ind og tager tingene derfra. Lad os se, hvad det ender med. Den arbejder. Og det er som sagt ting, der er taget fra hans egen hjemmeside. Så det må han jo selv kunne stå inden for alt det, der står her. Godt. Sådan der. Så tager vi til den. Tak for det. Kopier. Så går vi ind her og laver den om til det mere rå del af den, og sætter den ind her. Så slipper vi for alle mulige mærkelige ting med. Og så ser den også pænere ud. Så starter vi op med dårlig mus her. Og kører den tyk her. Kigger let, I kan se, at vi skal have vores ydelser her. Det skal også markeres. Den her kunne også blive markeret. Kan vi bogstaverne store. I kan se, at der er sådan en lille ramse her med, hvad han laver. Så den tager vi og sætter nogle prikker på. Og gør den her stor. Og ja, det ser da meget pænt ud med de der smarte ting der. Ja, så kommer der jo prikker på, så det duer jo ikke. Så vi lader bare dem stå. Men ellers så vil jeg markere dem, hvis ikke der var noget ude siden her, som ChatGPT har lavet, og så vil jeg bare have trykket herop på prikkerne, og så vil den have kommet lidt væk fra teksten. Det ser fint ud. Kontakt os i dag. Den markerer vi også, og så har vi sådan set, hvad vi skal have som udgangspunkt her. Det her mener jeg er lidt for lidt tekst, og det kan vi gå ned og kigge på ham manden her. Han er meget sur, så vi kan gå ned og se. Se der. SEO-analyse. Så kan vi se, vi har ikke ret meget godt indtil videre. Der er kun 199 ord, og vi skal bruge cirka 300. Så vi finder ud af, at det er en elforhandler, så vi går lige ud og bruger ChatGPT igen. Den var der. Så skriver vi her. Hvad eller laver en KDIKER. Så får vi lidt mere tekst om en elektriker, og hvad han ellers laver i dagligdagen. Og teksten kan jo altid laves om, når kunden har kigget på det. Hvis han synes, det er okay, men så bruger han den, og hvis han synes, der skal laves noget om, så retter vi det til den tid. Vi er bare helt sikre på, at det her det er søgeoptimeringskorrekt tekst. Det er jo det, der er vigtigt. Så tager den derfra. Kopier. Nu går vi ind her igen. Går vi ned på den, og lige trykker den et par gange ned. Og sætter den nye tekst ind. Så skal vi ned og fjerne alt det her. Det er lidt for flippet til os. Vi skal have nogle pæne, rene, ikke alt forstyrrende ting. Sådan kan de gøre også helt normalt her. Vi kan godt lige med highlighte den her også. Og så kan vi tage de her, sådan, det kan lade sig gøre. Og så ser jeg, at den laver kun en. Så vi tager den, lad den stå sådan alligevel. Jeg går ind og kigge på manden. Han er ikke særlig godt tilfreds stadigvæk. Men nu er tekstlængden er i hvert fald i orden. Så prøver vi at tage, det er jo hans navn, vi søgeoptimerer på, kan man sige, at det han laver. Men hvis nu kopierer hans navn for eksempel, sætter ned i den her boks her, så bliver han helt glad. Nu tager det jo handler om det her firma her. Så tager vi den her tekst, den er alt for lang, kan jeg se.
Her. Så lægger vi ned i den her boks. Og så fjerner vi lige, så det passer til, den bliver grøn. Der, og så laver vi en masse prikker, så man kan se, at det fortsætter. Sådan der. Han er stadig ikke så glad. Det vi kan gøre nu her, det er, der er en masse ting at sige nu ikke. Der er noget udgående og indgående links, det vil gøre ham meget gladere. Så vi kan for eksempel gå over og tage, hvis ikke engang, der. Vi går ned i bunden og siger, mere info om lokale håndværkere. Vi kan lige kontakt os her. Så det jeg nu har taget, det er et, se her, laver vi et link her, sætter ind til vores kontakt os. Klikker på enter, klikker på blyanten, klikker på stjernen i hjulet og åbne et nyt fanblad. Det skal vi så ikke gøre her. Det var lige en lille fejl. Mere info om lokale håndværkere, så gå ind til ud og finder lokalehåndværkere.dk, så vores hovedside. Og så tager jeg linket derfra, så kan man linke derover til. Markerer den. Og så er det lokalehåndværkere.dk, fjern den grimme streg der. Og så skriver enter. Blyanten er i hjulet, og den skal så linke videre. Så nu har vi her et indgående link her, og et udgående link her. Vi ser lige, om han er blevet lidt gladere. Det er han ikke. Men nu er det fint, og det interne link, det er også fint. Det vi så kan gøre her, det er, prøv lige at se, om vi har et, han ser sådan ud, okay. Så lægger vi et billede ind. Billede skal der til. Nu skal jeg altså lige ned og finde det billede af ham her. Jeg er helt sikker på, at det er den rigtige, jeg finder her. Der var han. Godt, nu lægger vi det ind. Det kan være hvilket som helst billede. Det skal være et godt billede, og gerne med nogle mennesker på, så det lægger det over til højre. Så klikket her, over til højre. Og skal I se her, hvad jeg ikke har gjort endnu. Så bliver jeg meget glad, fordi han kan godt lide, der er billeder. Men det man gør, fjerner lige igen, fordi jeg viser noget, som jeg ikke lige fik vist her. Så har det billede her, tilføj billede. Og der. Så herude, han hedder, det hedder hans firma åbenbart det her. Skal I se engang. Ja. Det skriver vi her. Har du brug for en lokal IKTRIKR, så er vi lige her. Sådan der. Så vi har lidt tekst, og så hans navn, og det er det, der er det vigtige her. Og der står hans navn. Det er ikke rigtig indsat der. Sådan, titel. Sådan, så har vi fået lidt billede, det er tekst på billedet også. Skubber det over, og så er det på plads. Så vi ser nu, at han er rigtig glad, den lille mand. Han smiler stort. Der er stadig nogle for få ting, vi kan gøre, men det gør vi så ikke lige i den her omgang her. Godt, så kan vi ud og finde ud af, at han er autoriseret elektriker. Der er forskel på elektriker og autoriseret elektriker, men han er elinstallatør. Og han bor i Svendborg, kan jeg se. Klikker vi den. Og så må jeg lige prøve her på den anden side at gå ind på hans hjemmeside og kigge. Og se om vi kan finde nogle tags til ham. Her finder lige hans hjemmeside frem. Og så må vi lige ind og undersøge, hvad er der på den her hjemmeside.
Se, han har noget med, at han laver reparationer, han laver varmepumper. VAR. Varmepumper og tilføj. Hvad laver han mere? Han laver køler og serviceteknik, hvidevarer. Solceller laver han, det har vi også. Solceller. Der. Tilføjer vi. Og den sidste ting, jeg lavede, det var ventilation. Det tror jeg faktisk også, vi har her. Du, ikke med dig. Der. Tilføj. Så har han fået 3 tags, så man finder ham direkte, hvis det er. Godt, vi går videre. Jeg lige over på den anden side igen og finde det, jeg skal have med af informationer. Godt, firmanavn. Kontaktperson. Hvis de vil have det på, så sletter man det bare igen. Sådan der. Adresse. Kopier. Og se, når jeg nu har adressen her på musen alligevel, så har jeg faktisk lagt denne her lige op over kortet nu. Den var længere nede. Sætter det ind med det samme, så skriver jeg 5700. Og så kommer hans adresse frem. Så går jeg ind og sletter 21. Fordi det hedder jo ikke 21, og så adressen hedder 21 efter adressen, og så sletter vi resten. Så har vi allerede fundet stedet, hvor han bor, og det er på plads. Så går vi op igen, og så udfylder vi postnummer. Kopier. Indsæt telefonnummer. Kopier. Og hans e-mailadresse. Ja. Og hans hjemmeside. Kopier. Og der fjerner altså lige den der, for den er ikke så køn at kigge på. Og så ansætte. Indsæt. Og hans CVR-nummer. Hvorfor den med over os? Ser vi lige, om han har nogle sociale medier. Det har det desværre ikke, men ellers så klikker man jo her, så klikker man, skriver man her Facebook for eksempel, og lægger linket til hans Facebook ud her, og går videre. Og der er, hvis han også har link i andre ting, så lægger man det også her. Godt. Kortet okay. Skal vi have nogle billeder på. Og Michael havde valgt... vi kan finde ham igen her. Hvor er han henne? Det kommer jeg er gået forbi med billedblind. Jeg kigger på alle de billeder her. Så det er allerede, kan jeg se. Jeg tager lidt tid der. Der var den. Så sætter vi ham på, og så havde vi noget billede her. 2 billeder mere, kan jeg se, der ligger. Jeg skal på. Det er noget med 2 mænd foran en bil. Så har man den lige ved hånden, så har man lige taget dem, og så lægger man dem jo bare på, men prøv frem. Ja, jeg tror, jeg har allerede set den. Så jeg ikke har fået billederne med over måske. Nå, det må jeg åbenbart ikke få med over så. Godt, men det man gør, det er, hvis man vil have flere billeder på, nu skal jeg nok lægge det på senere, så holder man kontrolknappen nede, og så klikker man på dem, man skal have på. Så kommer de alle sammen med over. Hvis man ikke gør det, så tager man bare en enkeltvis. Men lige holder kontrolknappen nede, så får I de billeder med over, I skal med over. Det kan da godt lide at se lidt. Nå, vi går videre. Det kan vi bruge tid på.
Så der kommer altså flere billeder hernede, så man kan se dem derude. Så skal vi lige have noget tid på her, eller nogle dage på her. Vi markerer dem alle sammen. Og så siger vi, at han er åben om morgenen fra 08. 08. 08 til 16. Og fredagen går tidligt hjem. Sådan. Så er det sidste, det er, jeg har gjort, det er, jeg har gået ud på YouTube, og så har jeg taget vores egen video faktisk. Så den ligger jeg her. Sådan der. Og så er vi faktisk færdige med den. Næsten. Ja. Her klikker vi på udgive. Den skal jeg lige ind og have markeret om. Du kan lige se, går lige ind og kigger her. Når vi kan ikke gemme den. Jeg må lige åbne et andet sted. Så skal der. Det er der markeret, som om den skal bruges, men det skal den jo ikke altid. Jeg må lige sociale medier. Har vi der. Klik. Nej, det er det ikke sat til at skal bruges. Det er fordi vi skal lukke ned selvfølgelig. Sådan der. Okay. Og så det sidste, vi mangler nu her, det er lige at gå ud her, og så sætte den op til, skal jeg se engang der, lynredigere. Det var ikke det, vi skulle. Skal lynredigere. Så ser vi 20 herude. Og opdatere. Så er vi ude og kigge. Og ser. Det var ham her, vi har lavet. Vi kan se, det hele ser okay ud. Han har fået det hele med. Og så ser den sådan her ud. God lang tekst. Her kan vi klikke til lokale håndværkere. Og her der klikker vi bare op til kontaktoplysninger, som er på siden. Lige tilbage igen. Ja. Og videofilmen er gået det første år. Og det er, hvor jeg sidder og forklarer, hvordan det hele hænger sammen. Og den lægger vi på alle profiler nu, og så på den måde, så får folk jo set den, og så fjerner vi den bare, når vi har snakket med folk igen, når de har set den på deres egen side. Det var det.